fotograf, jeg må ikke grine. Ja, så er vi sgu i Thy. Og det er jo Bulbjerg, der er så flot herom. Hvad siger du, Dan? Ja, med det stykke i midten der, som er specielt grøn. Men det var ikke længe, så kommer der lige lidt sol. Det gør det. Og hvis du zoomer ind i den der kløft der. Ja. Det er fantastisk mønster i. Jamen, det kan vi godt prøve. Men der er jo ikke noget lys. Nej. Hvad er det for en bum, jeg skal zoome ind på? Det er ham, du mener. Er det mig? Åh, Michael! Ja, det er enestående, det er det bestemt. Ja. Det er i hvert fald en super lille lager. Du har tænkt mig at have et hus lige her, for at kunne kigge over. Åh. Ja. Der eksisterer også en billede af mig. Jeg har et billede af dig, hvor du står på toppen. Gok, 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 gok! Jeg har det også. Jeg har det også. Har du, John? Ja. Så er det fedt nok. Jeg lejede herinde. Kan du huske det? Et godt billede. Jeg kan huske det.